special edition Pepsi Cola. whatever. 소주 엄청 귀한 술이잖아요. Lige bygge op. Jo, det kan vi godt. Skal vi se? Det her, det er 21. 21. Det er 40. Koster den 10.000? Ja. 60, 64. Ikke med den her. Tror du, den er fin? Ja, det er fint. Den koster 3 gange så meget som de andre. Nå, 3. Okay. This is a catastrophe. Nå, men du kan godt, hvis det er, så kan du godt sætte den. Altså, jeg synes, det er lettere at drikke sådan noget her, hvis man bare tager den hele. Cool. Kan man bare... Så det er fint. Ja. Det er ligesom når du har, altså lige snart du har 40% alkohol Det er meget neutralt, men det, jeg synes, det er lidt sødt. Er det 40%? Ja, start med 40. Okay. Ikke slemt. Skal vi smage på det her soju, eller? Ja, lad os lige prøve den her 21. Altså, jeg har nærmest på fornærmelsen om, at det kommer til at være mindre frisk og sådan drikkelig end 40%. Jeg forventer stadig. 20 den her. Ja. Jamen, så har han lidt af. Jeg fik lige en. Once it hits your lips. It's so good. It's so good. 물 갔다고 외국인들이 저렇게 먹다가 막 다 길바닥에 쓰러지는 거죠. 집에 갈 때 이메로 Kommer der en... 알지자로. 야, 저거는 Hold da kæft. 야 저 리얼이구나. 다 했어, 다 했어. 다 했어. 다시 찍고. 오늘 찜닭 좀 땡긴다. Hold da kæft, mand. 감사합니다. Jeg ved ikke, hvad skal vi have den her til? Jeg tror, det er til knogler. Og de sidder sammen på bordet. Siger bukser kan jeg godt vinke farvel til, tror jeg. Ja. Ellers så sidder bare den her gode ting, man ikke kan. Så der behøver ikke være kylling, nudler og grøntsager i en bid. Du kan bare spise Det, man har lyst til. Ja. Jeg tror måske, jeg lægger en del over min tallerken. Jamen, det må du også godt. Men ikke... Ja, nu se den. 그렇지 냉면부터. 냉면. 냉면부터. Det er meget normalt at bruge forklæder. De sidder også dernede med forklæder på. Okay. Skal jeg spørge en saks? Ja, tak. Er der nogen, der kan se en klokke her? Ja. Ja, nu har jeg fat i den samme. Ja, vi rykker. Skal jeg spørge om saks? Ja, nu har jeg fat i den samme. 자, 한번 돌려야 돼. 찝고 한번 돌리고. Spørg om saks. Lady and the Tramp. Det er også fordi det hele er jo sådan gennem væk, når man hiver i det, trækker i det, så... Ja, nu har jeg fat i den samme. Ja, vi rykker. Skal jeg spørge om Lady saks? and the Tramp. Sådan. Den bliver færre og færre, du er færdig, ikke? Jamen, det er fint nok. Det er egentlig gerne det, jeg godt vil have. Jeg har også fat i en af Antons. Sådan. Så hvor lang er den her nudel? 야, 이제 뭘 해도 이메 같네. Namaste. Jeg kan heller ikke få nogen nudler over på den der tallerken. Skal Vi jeg spørge om laver Lady saks? and the Tramp. Skal jeg spørge om saks? Ja, tak. 혹시 가위 있나요? 가위 있어요? 네. 아, 저기요? Du 감사합니다. skal ikke røre dig, kan jeg godt Nu love dig. kommer der hjælp, dreng. Ja, vi kan... Ja, så brug saksen til at klippe det af. Min personlige... Nej, det kan du ikke. Sådan, dreng. Bum. Mere afsted. Nu er der fart på. Altså, det er sygt. Man skal sygt kæmpe for enhver bid. 저 당면이 정말 국물을 쫙 빨아들이거든요. Det er jo arbejdsmål. 정말 간이 잘 돼. Nudlerne er gode. Inden det kommer gratis i livet, man skal uden at det skal blære sig, altså bare det hjemmesyn. Det var jo også primært hvide amerikanske piger, der lavede den der Fire Noodle Challenge. Ja. Smager det okay? Hvad synes I om det? Nudlerne er helt vildt gode. Er det godt? Det er en tasty lille. Nudlerne er the bomb. Ja, jeg kan godt lide det her også. 갑자기 배고프셨어요. 다시 가고 싶어요. 지금 제일 힘든 사람이 사실 크리스텐이에요.
먹어봤으니까 최근에. Kan man få sådan nogle nudler? Kan man få det her i Danmark? Ikke hvad jeg ved af. En slags nudler. Måske nogle specielle steder. Glasnudler. Ja. Der er ikke så mange steder, jeg kunne sige, i København, du kunne tage hen og købe mad med glasnudler. Men det er også bare helt grotesk. Den her koster lidt under 42. Det er 60. Var det værd at gå rundt ude for hele dagen? Hvad er det bedre så? Ej, men jeg vil sige, jeg kan godt lide der er blevet bedre til. 이메처럼 먹네. 아까 춤을 많이 췄거든. 열심히. 찜닭은 당면이지. Ja, men du må også godt byde sig lidt ned. Men dreng, jeg synes, at jeg mærke til, at de faktisk er mere glade for nudlerne end kylling. Det er en tasty lille. Når den er gyldet. Ikke bare kun den sovs der. Jeg bruger halvdelen af sovsen, og så blander jeg det med ost og med lidt mælk. Og så laver det til sådan en hvid. Men så gør vi bare det, vi spiser fra toppen af. Så spiser alt det, der ligger ovenpå først. Men så gør vi 안 잡혀. 찍어, 그냥 찍어. Alle de der party shots. 포크처럼 이렇게 Fisk i sådan 3 dages streg. Af ingen årsag. De var bare sådan, nu holder vi mexikaner mad tema. Men de her nudler, jeg sejler også med dem, så det kan godt være, at jeg spørger om en saks. Det kan godt gå galt med mit. 잡았어. Det bliver færre og færre, du er færdig. Jamen, det er fint nok. Det er egentlig gerne det, jeg godt vil lide. Jeg er også fat i en af Antons. Så for eksempel et tacos, der vi tager på. Så får du en quesadilla og 4 tacos, og det er sådan en person. Ikke er tykker. Nej, men jeg tror, det er også igen. I har jo godt lagt mærke til, når I sidder og deler, så I spiser mindre. Nej, ikke. 아우, 진실의 미간. Jeg kender dem, jeg også hørt om det Fire Noodle Challenge. De går meget her. De tager mange... Ja, det gør vi da De tager 맛있겠다. så man skal op og ned og trapper. Og 우리나라 진짜 맛있는 닭 요리 많다 그러고 보니 닭갈비, 찜닭, 뭐 삼계탕. Hvad? De vil have gang i tanken der, jeg tænkte, det var meget rart, så lige... der er Så en af dem her. Skal vi lige have noget at skylle ned med? skal vi have fat i de nu. Jeg slik her. Ja, godt få en lille skid på nu. Få en lille skid på nu. Yeah, why not? 고추 들어가 있잖아. 마른 고추가 들어가 있지. Er det stærkt, Anton, eller? Nej, det er super. Nej, ikke super stærkt. Og dem her stykker kød, den spiser man bare sådan med spispinder, så kan man lige slide rundt om på den knogle. Ja, men du må også godt bide sig lidt ned, og så tage en ny bid. Det kommer, og det er det, man bliver snydt nemlig. Det er den ikke stærke, vi har købt, men... Ja, det er den ikke stærke. Det er måske meget. Det der, hvis du kan... What? Wait, nu sidder min pinde fast i kyllingekødet. Det smager godt. 아, 발골. 이야, Ja, det gør. 깨끗해. 그래, 문세윤 같다니까. 식사하는 거. Det var lækkert der. Og en succes. Det synes jeg. Det var så også en plan, en del af planen kommer ned. Jeg synes faktisk, det er det bedste, jeg har fået. Yndlingsret. Den er lige spicy, men ikke for meget. Yndlingsret. Den er lige spicy, men ikke for meget. Jeg kan også afsløre, at sojoen er bedre her, end det var i de der små instant coffee packs. Det er ikke helt løgn. Det er facts. Big facts. Thank you, my boy. 아, 근데 냈다 너무 잘 먹어서 기분이 좋다. 보면 전체적인 느낌 자체는 계속 휘게를 하고 있는 듯한 뭐 느낌일 수 Det er 있는데. ikke særlig god, den der vi tog inde på. Så kører jeg bare lige smøren der. Butter. I love the butter. 저거 빠져들어, 저거 요리하시는 거 보면. I love the egg and the butter. 엄청 푸짐하게 주신단 말이에요. Fire ting.
Jeg kan afsløre en ting. Så får man noget, går ud fra det er kylling, Ligner kylling. og så Så det ligner noget... enten svin eller... Tror du ikke, det er det der kød? Jo, Bare det det er der. 아, 소스. secret sauce, 이야, og jeg tror, 맛있겠네. det er noget tang. Og så får man det der... 저건 맛이 없을 수가 없잖아. Uha. 맛이 없을 수가 없잖아. Kamsterdam-dag. Hvad koster det, hvis vi 너 har betalt? 진짜 맛이 없을 수가 없다. 4.000 bag. Ja, vi skal blande, vi skal mose det sammen. Er du klar? Ja, så spiser jeg bare videre. 길을 잘못 건너기를 잘했다. 어? 이 추운 날 저 따끈따끈한 밥 먹으면 좋지. Skide godt. Det igen. Go for it. Lige hvad det minder mig om. Hvad? Det er vi. Det var meget rart. Det er godt med sådan lidt... Få lidt i mausen. Det er faktisk super. Det er jeg altså godt lide. Du har lidt af det hele. Så kommer lige sådan her. Okay. Der er lidt power i chili. Men det er da også ret vildt. 4.000 penge, hvad er det? Det er 25, 26... 24 kroner, eller hvad? Ja. Den er billigere end en ristet. Ja. Det er sådan lidt mere en hearty meal. Ja, altså hvis jeg skulle ud og have et helt måltid, så er 100% det. 약간 변이 좀 취준생 캐릭터랑 좀 잘 어울리는 것 같아요. 최근까지 또 취준생이었어가지고. 기다렸어. 이 순간을 기다렸다. Ah, big bite. Haramube, den er du fan af, kan jeg se. 3번이랑 6번. 진짜 너무 잘 어울려, 변. 아이고, 공부하느라 힘들었구나. 슬리퍼 신고 있을 것 같은데. Nice quite sure. Ja. Godt. Nice one. Det er sorte tang der. Fordi jeg synes, det er meget sorte tang. Det plejer ikke at være så sorte. 이거 에피타이저는 이거 그냥 식사한 거예요, 그냥. Men hernede, eller hvad? Yes. Ah, yes. Det ser godt ud. 오, Er det bare med hænderne? Det tror jeg. Crispy boy. Han er crispy. Den er også varm, hva'? Så bare rip it. Så et pillet dyr. Det er da halvdelen af glæden, der er lige sidder for. Nej, det er det værste, jeg ved. Bang. Shrimp patty. Vi kan prøve at sammenligne det med en dansk rejecocktail. De der, de er også gode. Ja, jeg tager lige en til. Ja, ved du hvad. Det smager godt. Åh. Ja. Åh. Ja. Ja, vi får sakse og handsker. Jeg elsker det. Jeg smører lige lidt wasabi ind i. Rev han bare armen af. Oj, det er heldigvis det. 샀어야 됐네. 그러니까 얘. 아유, 덜 샀네. 많이 샀어요. 네가 뭐라든 간에 respect you 네가 뭘 하든 간에 she's crazy 날 따끈따끈해 Nej, det er det ikke. 따끈따끈해 또 힐끔 Det smager fantastisk. Ja, den er lidt større, sådan en her. Kulinarisk, altså masterpiece. Bundet den. 아, 가리비 좋다. Åh. Ja. 아, 저거 진짜. 아, 되게도 나다, 되게도. Som
Trine skal løsne den lidt. Der kan man bare tage en ske. Ja. Eller med hænderne. Nu Så har du skal jeg til at sidde kammerslingen her i midten, og og så løfte har den du... her. Hvad er det, der sidder ude? Det er alt muligt. 먹으면 되는데 뭐 깔 것도 없고. 한 입을 쏙 있네, 한 입을 쏙. Så jeg fjerner bare medaljongen her i midten. 뭘 가리비를 뭘 하는 거예요? 아껴 먹나? Nej, det gør de ikke. Spiser det hele. Det er alt muligt filtreringssystem. Altså det eneste, vi normalt spiser i Danmark, det er musklerne, ikke? Altså du kan se, den sorte sæk her i bunden, det er lortesækken. 아 진짜요? Det er helt. Jeg vil sige, jeg har aldrig fået en steamed kammusling før. Og det er heller ikke, jeg har altid lavet den på panden. Jeg har altid paneret 그래요? eller spist dem rå. 야 사장님한테 저런 혼나는데. 관자만 먹는구나. 이게 다른 거야, 그래서. Det gør du. Og nu kommer der mange. Og så lidt wasabi. Bliver vi undervist nu her? 아, 고급으로 즐기는 관자만 싹. Jeg kan godt lide det. Det smager fantastisk. I like it. 그냥 한번 먹어보지. 그것도 맛있는데. 맛있네. 아, 먹는다는 생각을 못 하는 거 아예 아니에요? 안 하지. 이건 먹을 수 있는지 몰랐어요. 그러니까 먹는 거라는 생각을 못 한 거 아니에요? Kan vi lige starte med den her? Hvis det minder mig så meget om krabsegilde. Ja, lidt, ikke? Havde I også krabsegilde som barn? 이게 메인. Nå, fedt. Hvor skærer du heroppe? Ja. Jeremiah was a bullfrog, was a good friend of mine. Nice one. Sidder sådan lidt fast. 좋지, 좋지. 아 저거 쏙. Lækkert. Ja, så knækker du lige et ben af. Yes. Ja, vi kan jo bare starte med de der allerede. Lækker, der er færd. 아, 진짜 맛있는 것 같아. 대게는. Det er bare den geniale idé. Det her. Vi har sådan nogle bitte små krabber, men jeg tror ikke, vi spiser dem. Hej for det. Ej, jeg tror ikke, der er noget at spise på dem. Det er faktisk rimelig meget kød i sådan en lille tynd ben, ikke? Der er meget mere, det er mere sødmefyldt. Krabs. That's where it's Jeg at. elsker krabs. Og hvordan gør man, siger du? Man tager sådan en her. Lige døbt nogle af de der strings i sojaen. Det er nice. Nu ser det ikke så farligt ud, det der. Men Så bliver den reddet op. Hvad? 야 이제 밥 해가지고 게딱지에 딱. Nå. Ja. Skulle du sige, vi har været her? 어딜 가요? Skulle du sige, vi har været her? Ja. Vi skal også videre. Nice. 야, 저거 라면이라도 끓여 먹어야 되네. Jeg skal lige ud. Kan du lige ud? Jeg kan lige komme ud. 맛있어 하이라이트 넣고. Jeg bæller ikke øl. Jeg har aldrig gjort. Ja, men det var lækkert. Det er bare lækkert. Det kan jeg godt lide. Det er bare det. det går, at man kan aldrig blive helt væk, fordi kameraholdet følger altid efter en. Han kommer dernede. Hvad? Han kommer dernede. Hvad? Han skulle lige noget at spise. Han kommer dernede. Gå lige ad. 왠지 저럴 줄 알았어. Specielt, når man kan spise hurtigt. Må man da godt lægge den her pind ned? Nej. Så rødløg, det er også. 입맛을 저렇게 다셨구나, 변이. 아, 왜 안 먹었어, 그게? 한 입만 달라고 하지. 그러니까. 아변 너무 웃기다. 얼마나 먹고 싶었으면.
Skulle du lige have en dog? Du har en pølle. Nice one. Jeg vil gerne også smage doggen. Oj. De elsker det der sennep. Ja. Her passer det meget godt, synes jeg. 야 저거 싸움 나는데. 저거 싸움 나는데. Det er meget godt, ikke? Sådan en god lille snack. Nå, var det det? 쿨하게 넘겼다. 아유. Bang. Hey. Her, det er alle Johns. 아휴. 새해 첫 번째 식사. 네, 처음. 아름답다. 진짜. Der er også kød faktisk. Det ligner frikadeller der. Frikadunser, er også frikadeller. 어머. 그랑 비슷하다 진짜. 동그랑땡이네, 동그랑땡 완전. Men får man tallerkener? Eller kører man bare uden? Der er ude af. Frøken Skido. Bare fuld på? Bare fuld derud af. Hvilke slags findes der egentlig? Der er ikke rigtig nogen grænser for, hvor du er. Altså, John er jo bare det der pandekagedej, så du kan komme alle grøntsager og alt kød, kan du komme ind, John. Okay. Det er dejligt med noget. Det er dejligt med noget. Kan man det her godt? Ja. Er den brændt varm? Nej. Ja, de er bare mega hot. Ja. 우리나라에 맛있는 거 많아요. 이건 누가 먹어도 맛있잖아요. 누가 먹어. Det er sjovt, når man ikke ved, hvad noget er, ikke? Så er det faktisk svært ved at egentlig smage ting, som man formentlig kender 100%. Nå ja. Der er ikke rigtig nogen grænser for, hvor du er. Altså, John er jo bare det der pandekagedej, så du kan komme alle grøntsager og alt kød, kan du komme ind, John. 맞아요. 다 갖다 붙이면 맛있어. 맞아. Eller nachos eller sådan nogle ting. Hvad var det? Gulerod? Eggplant? Nej, det er en Squash? Squash. Ja, det er en... Skal jeg aldrig Det er en- nogensinde have noget af. Hov. Det er en pumpkin af en slags. Det er en koreansk pumpkin. 전으로 붙이면 좀 다르지. Nej, men det er bare, altså, når du er her, der er den mest traditionelle er en kimchi John. Så det er sådan... Så må vi bestille sådan en. Okay. Store bangers, der er classic. Ej, sejt er du fuldstændig. 숨은 쉬고 드셔야죠. 숨은. Da Carlsberg lavede den der 1 liter dåse, den nåede jo at blive varm og klam og alt muligt, før det overhovedet var halvvejen igennem. Du sidder og holder ved den der dåse konstant. Nej, men det er bare, altså, når du er her, der er den mest traditionelle er en kimchi John. Du må meget gerne. Kan du godt lide kimchi, John? Så må vi bestille sådan en. Ja. Så kan vi prøve det. Jeg synes det godt, at man får sådan en alt mulig John-plade, men så er der ikke en kimchi John på den. Ja, det plejer så egentlig at være. Men... Where is the kimchi John? Where is it? ODCO kimchi John. Kimchi John ODCO. Er det rigtigt? Var det ikke rigtigt? Ja, det var rigtigt. Det er Ja. det ikke John, det der? 저기요. 여기 김치 전 하나 주세요. Jeg er også ved at være stået lidt af. Tror jeg, vi alle sammen er. Vi har bare... Klokken også i den. Så er der lige lidt fyrelise på igen. Nå ja, da jeg arbejder i køkken, jeg tror, jeg har mareridt af den her lyd. Mozarts fyrelise. Ja, vi havde en anden en. Hvad sker der for, at mange steder i Korea, altså de elsker sådan nogle store bangers, der er classic.
classicals til bare sådan random tunes. Nå. Det er over det hele. Over det hele. Ja. Så er der en eller anden klassisk tune, der bare banger ud. Ja. Så er der en eller anden klassisk tune, der bare banger ud. Jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke faktisk. Hvorfor? Når han trykker den ind på POS'en, så går der bang ud i køkkenet. Men så kommer han med den lyd der. Ja, ja. Tror du, hvis vi selv spiller musikken, at den så kommer... Ude på den. 5 minutter siden stille. Nu kommer den, dreng. 감사합니다. 감사합니다. Så ligger en pille. Så ligger lige et stykke blæksprutte på toppen. 이건 진짜 바삭하게 구워야 맛있어. 어우, 뭐 둘둘 말아가지고 들고 댕기면서 먹고 싶어. 너무 맛있어. Hvad er der så i den? Er det kimchi og seafood? Ja, den her er altså også noget seafood i åbenbart. Så, men normalt er der kun kimchi i, hvis man sælger en kimchi John. Jo, den er stadig brandvarm. Nå ja, så hak den i stykker først, så køler den jo af. Helt varm. Bite size, så køler den af. Det er fordi, det hele lortet bliver eksporteret. Nej, bare til frokost. Okay. Hvordan er kimchi bang? Godt. Det er kimchi John. Godt. Det er kimchi John. Somebody call 911. Med hver shot, man tager. Du skal prøve at følge dit eget råd. Du har altid sagt det til mig. Ja. Jeg kan meget godt lide, at der er lidt spice på den her. Ja. Jeg kan godt lide en kimchi John. Nej, det er fandme god. Jeg kan håndtere den, no problem. Altså, det er... Ja. Altså, det er jo ikke, fordi det er stærkt. Men jeg kan Nej, også det er godt bare lide, lige... Har lige... der er lige en ekstra dimension. Jeg kan godt lide den her, fordi det er seafood John og kimchi John. Men jeg kan Jamen, heller godt. jeg kan ikke lide det. Det er en underlig ting. Kan vi komme ud til leverpostegen? Vi er sild. Hver eneste gang der er julefrokost, hvor det første er sildebord, der sidder jeg også bare og tænker, kan vi komme ud til leverpostegen? Nej, det gør det ikke. 진짜 큰 변 누겠다. 오늘 먹은 것만 해도 와. 젓가락 짧게 잡고 되게 잘 집어. 와. Men kimchi John, det var en succes. Ja, jeg tror faktisk, det har været min favorit John. Og seafood John er bedre. Du kan godt lide den. Jeg kan godt lide den her, fordi det er seafood John og kimchi John. Og der er lidt spice. Så er jeg bare der. Ja, man deler jo. Så må man tage den sejr, når man kan få en sejr, så må man tage en. Nice one. I saw him cross the bar. Jeg tror, det er sådan en, der gør dig stærk. Hvad har vi her? Det er riskage, suppe. 오. 때문에 한 살 오. 떡국 싸왔어요. 오, 섬세하다. Det hedder dokguk. Dokguk. Det her, det er dok. Riskage er dok. Og guk betyder suppe. Men man spiser det dagen efter. 1. januar egentlig spiser man det. Et ekstra år, som I altså. Du bliver ældre. Du bliver et år ældre, når du spiser det. Så Bjørn, jeg glæder mig at fortælle dig, at du er fyldt 30 nu. Nej. I Korea er du. Nej, som normalt om morgenen spiser de ris, men man kan godt få det om morgenen. I Korea der er der ikke rigtig forskel på morgen og aftensmad. Man spiser bare det samme hele tiden. Lidt for rich til at spise til morgenmad, synes jeg. Jeg vil sige, det er også den første ting, hvor der ikke er noget kimchi eller chili i. Ja, det er faktisk ikke spicy. Det skulle så undre mig, når du så... Det er fint. Nej, som normalt om morgenen spiser de ris, men man kan godt få det om morgenen. Så vi spiser det, okay. Det kan ikke være så dårligt. 변 많이 쪄서 가겠는데. 그러니까. 이미 약간 턱선이 많이 없어지셨어요. For det meste er det ikke, fordi jeg selv går ud og siger. Jeg er glad for, at I skal hjem.
Her der så Kim Seaweed, som man kan komme på, hvis det er det, man har lyst til. Som i princippet fra starten. Seaweed. For du har rosiner. Ja, det skal du springe, ligesom Bjørn går springe ud på. Det er, at når vi spiser det, er okay. Det kan ikke være så dårligt. 모두의 즐거움 MBC EVERYONE